italienske modstander, Carlos Duran, alle kort på hånden. Man siger jo, at modstanderen skal slås ud, for at man kan være sikker på at vinde i Italien. Her skal vi i gang med 12. omgang i en kamp, der er ansat til 15 omgange. Tom Box er i mørke bukser. Gunnar Hansen er på plads, og på dette tidspunkt har han Tom Box til at vinde kampen. Forud for kampen lå der meget en drama, i det promotor Mogens Palle havde fralagt sig alt ansvar for matchen. Det var i stedet Tom Box, tidligere amatørtræner, Louis Olsen, der var i ringhjørnet. Og det er Louis Olsens tilråb, man kan høre med jævne mellemrum. Tilsyneladende mest kraftige Tom Box slag her mod slutningen af kampen. Ja, et to tommer. Kryds, det er skridt til højre, det krydser du. Bokserne kan ikke høre gongongen for tilskuernes larm. Og han holder, det er tydeligt at se. Han låser Tom Box. Tom skubber ham fra sig for at komme i dagstilling. Så der er halvandet minut igen. Han hænger over Tom Box. 1, 2, 3 til højre. Det er igen. Det er igen. Det er det. Det er det. Et halvt minut igen. Den sekunder igen. Og så er kampen forbi. Og så løber italienske tilskuer op og prøver at løfte ham op i guldstol. Så kalder Risotto de to boksere ind til ringens midte. Og så lyder
Attenzione, attenzione.